Det er et familiebillede af min morfar og min søskende, Eva, Dick, Helge og mig. Min far var snedker, og så var han værkfører på en stor fabrik i København. PK Hvid. Ja, og min mor, hun sidder nationaltukker og sådan noget. Dejlig mor. Og det var mig, en skolepige på 13-14 år, jeg var der. Det var til deres super, det blev taget. Det var så dejligt familiebillede, ikke? Der kan man også se, hvor jævnaderen det er. Det er jo meget gammelt hus, det her. Det er fra 1901. Det er en gammel fiskerhus. Så i starten havde vi jo komfur, og så havde vi en lille kakkelovn i hver krog. Dengang var der sådan en små kakkelovn. Så fik vi også kløn, når der var den mindste smule. Endefugle og sådan noget, ikke? Det gjorde også ondt, hun næsten ikke sidde bagefter. Men altså kun hvis vi havde været uartige. Men min bror fik det mange gange, uden han havde gjort noget særligt. Hvis for eksempel han havde arbejdet nede i værkstedet, og ikke han havde hængt værktøjet på plads, så blev min far, så fik han rasseri i anfald, du ved, og så fik han klø på det. Og det synes jeg jo, at jeg holdt så meget min bror, det gjorde meget ondt på mig sådan, ikke? Og man kunne ikke komme af med vreden, man kunne ikke, så kunne det gå ud over nogle andre sådan, ikke? Jeg tror, det var grunden til, at jeg blev så hissig. Han havde blandt andet sådan en lang læderring, og så slog han ham med den, og det har jo gjort forfærdeligt ondt. Sådan, ikke? Hvad han sådan havde i hænderne, ikke? Så nogle gange så måtte vi bære ham ind, og så klæde ham med og lægge ham i seng, og så når han skulle ud. Det var der, så var han jo blevet fjernet, ikke? Men min mor kunne ikke rigtig stoppe. Min far, der var en gang, det kan jeg huske, der har jeg ikke været mere end 5-6 år. Så kan jeg se, hvordan min far, min bror ligger på gulvet, og min far står der og slår på ham. Og så stod min mor bagved med kulskåren, hun havde taget inden for kokspanden i køkkenet. Vi havde sådan en gammeldags komfur, vi fyrede, ikke? Og så sagde hun, hvis du ikke stopper nu, Karl, så slår jeg dig med kulskåren der sådan i hovedet. Så stoppede han altså, ikke? Han blev også så hissig, han kunne ikke rigtig styre sig selv, ikke? Så holdt han så op. Og jeg stod bagved, og græd selvfølgelig over min bror, ikke? Ja, sådan går jeg op. Og så holder jeg her. Det her, det er fra et skib, en gammel fiskeskolle. Min far havde købt det som år i Nyhavn, og der splittede han ned og byggede møbler af og alt muligt. Og så den der var tilbage, så satte han den her. Så. Dejligt. Så er vi op. Og se, der sidder også hele familien. Men se, mine konfirmationsbillederne, de blegner. Er det ikke sådan? De bliver mere og mere blege. Men de gamle sort-hvide billeder, de holder. Det er også sådan for mine billeder. Der er vi jo i vandet. Jeg sidder på skødet af min mor. Og mine to søstre er med. Jeg har også fået mange ud af 10 år i skole. Oktober og eftersidninger. Og uden for døren, det har jeg været. Det er sgu mærkeligt, at jeg nogensinde har fået en eksamen. Men jeg var meget sådan oprørsk, så det var ikke så sjovt for mig. Jeg kæmpede som en vild, fordi jeg ville ikke have de der, at de slog børnene så meget med. Der var en lærer, der var sådan en forhøjning dengang i klassen, så lærerne han sad højere op ved sit kvartet op ved tavlen. Og så kiggede han sådan ud over klassen, og der blev holdt streng justits, og vi måtte jo dårligt røre sig eller noget som helst, ikke? Så var der en dreng, han havde set så galt på. Han var altid efter ham. Det kunne jeg mærke sådan, ikke? Ben, han var søn af nogle sådan lidt ældre landbrugsfolk, ikke? Mænd og kone, og de havde køer og sådan noget, ikke? Og så skulle han hjælpe dem om morgenen, inden han skulle i skole med at mælke eller sådan noget, ikke? Og så kom han gerne lidt for sent, og så lugtede han jo også sådan lidt af ko og sådan noget. Stakkels dreng, ikke? Og han var så nervøs altid, ikke? Og så blev han kaldt for 10 minutter over, fordi han kom de her 10 minutter for sent. Så sagde han, det har så været i 7. klasse, der har jo lige været temmelig store, ikke? Så sagde han, nu kommer Bent. Så nu Bent kommer ind i klassen, så rejser vi os alle sammen op og står ret ind, til han går ned på sin plads og satte sig. Det var jo en ydmygelse af ham, ikke? Så sagde han, nej, det gør vi ikke. Det gør vi altså ikke. Jo, det gør I. Når jeg siger, I skal gøre det, så gør I det. Så sagde jeg, den her inde i klassen, der rejser sig op, når Bent kommer ind, han fortæsker mig ned i frikvarteret, når vi kommer ud.
Nå, så bare så knakkede det forsigtigt på tørretumpen, og så lukkede han op og kom ind. Der var ikke én i klassen, der rejste. Og læreren hans, det var satans, altså. Han blev helt ved. Så jeg tabte. Der var sådan en stue, ja. Der sad Aalbørn, som sad og leger med Lego. Dengang var det moderne at brodere sådan noget. Jeg broderede meget af den slags. Jeg synes, det var meget hyggeligt. Og så, jeg var faktisk stadig før, så vanskelig, kan man sige. Det hedder ikke i dag. Og så, jeg havde det så forfærdeligt til mamma. Og det slammer jeg jo aldrig. Det var skrækkeligt, ikke? Min søster Eva, ja, der var hun over 18 år. Og så sad hun og græd. Så sagde hun, jeg er så bange for, at jeg skal have et barn. Et barn, sagde hun så. Du har ikke engang nogen kæreste. Nej, men på hjemmevejen i går, der var der en af drengene, han kom hen og tog om, og så kyssede han mig. Og så kom noget af hans spytte ind i min mund, det kunne jeg mærke. Skal jeg nu have et barn? Hvad skal jeg gøre så? Så blev hun nødt til at fortælle noget. Man fik ingen oplysning. Om noget som helst. Intet barn blod. Det var ikke noget. Far og mig havde brudret med vores små børn der, Henrik og Gunnar. Så havde vi alle komfur derinde. Og så havde vi et køleskab, der stod her. Jeg har bare fået at vide, at jeg skulle have en mand, der ikke drak, og som kom hjem med ulønnen, og ikke rende med andre damer. Så var det godt. Men han var en meget, meget god mand, var han. På alle måder. Rigtig hedersmand. Jeg blev gift op hos borgmesteren i Brøndby. Hvid bryllup, det var ikke noget for hende. Med hvid kjole og alt det der. Det var meget lille, stille bryllup. Men det var hyggeligt, men på det tidspunkt, der var jeg faktisk en måned inde i min graviditet. Vi blev gift den 27. maj. Og den 25. november, der blev Henrik født. Så på det tidspunkt, der var jeg ikke klar over, at jeg var gravid. Der er Henrik og Gunnar og Else og guderne. Og Henning og mig. Jeg kan huske, at mine egne børn der var i den alder, så sagde jeg til Henning, hvis du nogensinde slår mine børn, så går jeg med det samme, så skal vi ikke bo sammen mere. Og det gjorde han heller ikke. Han slog dem ikke. Han snakkede med dem og sådan noget. Der boede drengene, da de var små, så de var så mindre. Det er stort. Nå, jeg glemte at lukke en dør deroppe. Dem her, det er altså noget af Henning, han har bygget, dengang vi flyttede herned. Men hun, det fik vi sent. Det var Else, hun savnede sådan at få en hund, ikke? Og så hun har skrevet ned over det bord, der står ude i køkkenet. Jeg vil med tryk under, vil have en hund. Og der har hun været sådan 12 år og sådan noget, ikke? Og så kørte vi ud og købte en hund, hende og mig. Og så kom vi til nogen, der havde sådan nogle der. Den lignede jo en gravhund, sådan, ikke? Og den kunne vi få billigt. Den kostede kun 150 kroner. Så købte vi den. Og så kom vi ind i stuen, og vi var lidt nervøse, ikke? Og på den ene spisestue, der sad vores kat. Og den pustede sig op og blev så stor, den så den her lille. Og den lille bitte valp, den vimsede lige hen til Henning, hvor han sad i sin stol, ikke? Og så smeltede han jo, ikke? For fanden, du har da vel ikke købt en hund? Jo, vi har altså købt en, sådan, ikke? Nå. Og så var det jo ikke ret længe, så kom fingeren ned, inden man tog sig om, så sad den op i skødet hos ham. Min mand Henning fik Alzheimer's, ja. Det er nok 5-6 år siden, han boede det, men han har boet på plejehjemmet i 3 år nu. I starten boede han jo hjemme, og jeg passede ham selv og sådan noget, ikke? Men det er, jeg ved ikke, det er en hjernesygdom, altså det er sådan noget skrumpning af hjernen, der kommer. Og så kommer den sådan snigende, du ved, så det var lidt, inden man finder ud af, hvad det er for noget mærkeligt noget, han siger, hvad det er, han gør, ikke? Dengang han var sådan ved salgsforsamling, hvor vi snakkede om det der, vi lavede sådan et organtestamente, eller donation hedder det vist nok, ikke? At de må tage, hvad de vil, når vi ikke er mere. Så må de tage lige, hvad de kan bruge, hvis de kan bruge noget, ikke? Og jeg vil ligge ud i vandet, og han vil ligge op på det ukendte. Og så sagde jeg, hvorfor skal vi ikke være sammen, Henning? Du kan da lige så godt ligge ud i vandet som mig. Du har jo også boet her så mange år ved Brøndby Strand. Vi der er mange gange Brøndbyboer, der ligger derude. Du ved jo udmærket godt, at jeg har sådan en vandskræk, så jeg vil altså ikke ud i det vand. Og det synes jeg var noget mærkeligt at sige, for det kan man jo ikke mærke på det tidspunkt.
was a young girl in my room all by myself. Dreamed I'd fall in love.